fra det lille køkken på 4. sal kan man se lige ned i gårdhaven, midt i det indre gamle København. Gamle baghuse er revet ned og blevet til grønne oaser med årene. Den udsigt delte Knud og Kate gennem 34 år. Det er faster, som jeg kender hende. Læs også, Anitas far døde på travlt hospital. Det var ikke en værdig afslutning. Nu sidder Kates niece, Jette, Kates bror, Kåre og Knud rundt om det lille bord og kigger på billeder. Billeder af Kate Skovgaard Reimer, med brillerne siden i sit korte grå hår, og en mund formet af de ord, der er på vej ud af den. Hun er i gang med at sige noget. Hun talte jo hele tiden. Kate er her ikke. Hun blev syg. Mere syg end de først anede. Og så ramte døden. Mere pludseligt, end de var forberedt på. Kate Skovgaard Reimer fra en ferie med familien. Foto, Jonas Grauge Art Copyright, C. DR, indlæggelsesforløbet den sidste tid har fået familien til at klage til hospitalet. Dårlig kommunikation med pårørende og patienter, og det er der mange, der gør. De seneste år er antallet af patienter steget. I takt med det, er der også flere, der klager. Sidste år modtog Styrelsen for Patientsikkerhed 5.162 klager fra patienter eller pårørende. Det højeste antal i 5 år. Klagerne handler ofte om fejlmedicinering, fejl ved operationer og mangel på basal sygepleje. Størstedelen af klagerne har det til fælles, at dårlig kommunikation med sundhedspersonalet er et problem. Læs også, markant færre senge på hospitalsafdelinger skaber bekymring netop. Det er også en af grundene til, at Kåre og Jette Skugge Art sendte en klage til Bispebjerg Hospital. Det berører mig at få sådan en klage. For der er noget her, vi har gjort, som ikke er godt nok, siger vicedirektør Kirsten Risborg Bang Anel, så blev ignoreret i januar ved 82-årige Kate syg og indlagt på Bispebjerg Hospital. Hun havde fået lungebetændelse, men familien fornemmede, at noget mere var galt. Flere af blodprøverne var ikke, som de skulle være. Min søster var så afkræftet, at hvem som helst kunne se, at hun var ramt af noget andet og mere end lungebetændelse, siger Kåre Skugge Art. For 3 år siden havde Kate brystkræft. Familien frygtede, at kræften var vendt tilbage. De pressede på for at få hende scannet. Læs også, der er egentlig ikke plads til Villy. Sygehuse har overbelægning år efter år. Det var ligesom om, der var nogen, der ikke ville tage det reelle ansvar for, at min faster var rigtig syg. Ingen ville tage det overordnede ansvar for at se på, hvad hun fejlede, beskriver Jette Skugge Art. Kåre og Jette Skugge Art gennemgår journalen om Kate Skovgaard Art Reimers indlæggelsesforløb. Foto, Jonas Grauge Art Copyright, C. DR, Kate Skovgaard Reimer blev indlagt på geriatrisk afdeling på Bispebjerg Hospital. En afdeling for ældre patienter med brug for særlig pleje. Jeg oplever det stik modsatte. Jeg oplever en total fortravlet afdeling, fortæller Kåre Skugge Art. De har så travlt, at de ikke har tid til at høre efter, hvad man siger. Læs også, overbelægningen på sygehusene, ja. Men her er der 3 punkter. Hvor det går bedre indlagt med lungebetændelse, udskrevet dødssyg af kræft. Kate var indlagt i 2 uger. Selvom familien pressede på, blev hun ikke scannet. Færdig behandlet for lungebetændelse ville Bispebjerg Hospital udskrive hende, selvom Kåre og hans datter Jette Skugge Art strittede imod. Læs også,
81-årige Lily måtte faste på hospitalet i 3 døgn. Jeg skal aldrig tilbage igen, men Kate blev sendt hjem. Hjem til lejligheden på 4. sal. Hjem til sin 80-årige ægtemand, Knud, der var svagelig på grund af sygdom. Det var synd for hende. Hun led. Pausen herefter er lang. Det gør ondt at tænke på den sidste tid med Kate. Hun havde voldsomme smerter. Familien beskriver, at der slet ikke var nok hjælp til Kate. Og Knud er ked af, han ikke kunne gøre mere. Jeg havde ikke værktøjskassen til at hjælpe hende. Kate og Knud på ferie, dengang de begge var friske. Foto, Jonas Grauge Art Copyright, C. Det er, efter en uge hjemme blev Kate genen lagt. Hjemmeplejen opgiver og siger, at det kan vi slet ikke tage ansvar for, fortæller Kåre Skuge Art. Der får man så scannet min søster. Der stod det klart, at hun var dødssyg af kræft. Det havde spredt sig til hele kroppen. Hvorfor skal familien igennem alt det her? På grund af en sengeplads, der skal være ledig? Spørger Kåre Skuge Art. Det skuffer mig, at man ikke reagerer på ting, som også pårørende siger. Bispebjerg Hospital. Det nytter at klage efter Bispebjerg Hospital mod to klagen, tog de kontakt til familien Skuge Art. Hvis det kan give en lille trøst, så gør vi os meget umage med, at andre patienter ikke skal få den samme oplevelse, som Kåre Skuge Art har haft, fortæller Kirsten Nordensborg, vicedirektør på Bispebjerg Hospital. Læs også, bekymringer over massiv og overbelægning i Randers. Patienter måtte køres til andre sygehuse, og hospitalet bruger klagerne til at skabe forandring. Det nytter at klage. Vi tager det meget alvorligt. Vi arbejder med de klager, vi får. Når vi får sådan en klage, så kigger vi på, hvad vi skal gøre anderledes, siger Kirsten Nordensborg. Alt det, der blev sagt ved det lille bord i køkkenet i lejligheden på 4. sal, dukker flere minder op. Der har vi jo Knud og Kate i stor form. Minder fra længe siden er nemmest at tale om, dengang både Knud og Kate havde det godt. På ferie på Lolland. I højt solskin. Smilende. Læs også, at en katheine er indlagt på Aalborg Universitetshospital. Man føler sig virkelig i vejen her. De sidste minder om Kate gør ondt. Der var ting, der ikke blev sagt. Afskeden blev så pludselig. Men det er især nogle af de ting, der blev sagt, der er svære at slippe. Man fik fortalt mig, at hun skulle genoptrænes. Hun skulle bare ud af sengen, fordi det var en lungebetændelse, fortæller Kåre Skuge Art. Jeg kunne godt have undgået nogle af de ting, jeg sagde til hende, at hun skulle tage sig sammen, for eksempel. Kate var syg af kræft. Midt i sit livs afslutning. Det ville familien gerne have vidst tidligere, så havde jeg talt anderledes til min søster. Det er det, der har ramt mig meget efter. Familien ser på billeder og mindes Kate Skovgaard Reimer,